Murene tårner sig op omkring Vestre Fængsel i København. Og det med god grund. Der er nemlig markant mere fyldt i københavnske fængsler sammenlignet med resten af landet. Det fører til, at de indsatte må dele celler, eller et besøgsrum må inddrages til at huse indsatte. Samtidig med, at Københavns fængsler oplever en høj belægning, lukker mindre arresthuse rundt omkring i landet. Det har fået fængselsbetjentens formand, Kim Østerby, til at lufte ideen om, at man flytter flere indsatte. Løsningen kunne være, at man udjævnede belægget noget mere på Sjælland og i Københavnsområdet i forhold til de varetægtspladser, man mangler på Københavns fængsler, og så at man generelt sender flere afsonere ud i landet. Hos Kriminalforsorgen hilser de ideen velkommen, men minder fængselsbetjentene om, at de også har et ansvar for at få det til at lykkes. Der vil bede de sjællandske arresthuse og Københavns fængsler om at gennemgå deres indsatte for at finde nogen, der kan flyttes til Vestdanmark. Desværre så erfaringsmæssigt giver det ikke særlig meget. Altså, det har ikke været sådan, så de har sagt, at der er rigtig mange, de mener, der kan flyttes. Og Kim Østerby kan godt ikke genkende til problemet. Ja, det er simpelthen fordi, at man kan sige, at i dagligdagen, der får betjentene jo selvfølgelig et forhold til de klienter, de arbejder med. Så når der er en sag i gang, så vil man gerne følge den til dørs, og så er det sådan lidt sværere at sige til ham, du skal flytte, og din sag må køre videre et andet sted. Så vi bliver nødt til at lade være med at have alle de der, den der tilgang til det, at det kan de nok ikke løse andre steder, så jeg vil gerne selv følge sagen til dørs, og så se at få flyttet de fanger rundt, der skal flyttes rundt. Når de mindre arresthuse lukker, giver det også problemer for fængselsbetjentene, da de bliver flyttet til et nyt arresthus eller fængsel. Kim Østerby mener, at det problem kan løses med en mere effektiv flytning af indsatte. Man kan sagtens flytte hurtigere og logistisk bedre, end man gør i dag, frem for at lukke pladser op og ned hele tiden. Men Kirsten Lærkeholm tror ikke på, at man kan undgå at lukke arresthuse, hvis man flytter flere indsatte. Nej, det vil langt fra kunne løse problemet, fordi vi har 400 pladser lukket i øjeblikket. Og man kan sige, at det høje belæg, vi ser nu, det er jo kun været ganske kortvarigt. Og det vil heller ikke alligevel kunne løse det problem, når det er så mange pladser, det drejer sig om.